Se, vi kunne jo egentlig godt gøre endnu mere for at gøre det her, den her commandlet, hvad skal man sige, brugervenlig i forhold til forskellige ting. Det første vi kan sige, det er computer name. Jamen, der har vi jo set, at vi flere gange kan tage flere computer i en komma-separeret version, men lige nu kan vi kun tage et objekt. Men der kan vi faktisk bare indsætte heroppe i vores string. Der kan vi sætte vores start- og slutklammer. Så får vi nu faktisk mulighed for at indtage flere objekter i det her. Og vi kan lige prøve at gemme det en gang. Og hvis vi... Ja, nu så vi jo vores help her. Og den her syntax. Computer name. Ja, der er ikke noget specielt i det. Så lad os prøve at lige tage den fuld igen. Og se, hvad siger den hjælp så nu om syntaxen. Der skete ikke rigtig noget, for jeg skal selvfølgelig lige have indlæst den en gang. Så nu gør vi det igen. Og går op og kigger på syntaxen. Og nu ser vi, nu fik vi vores string, som viser, at vi kan tage flere input. Det skal vi selvfølgelig håndtere nede i vores kode. Og det betyder, at vi burde måske for eksempel sige, vi kender den her måde med, at vi kan arbejde med for each i objekterne. For nu ved vi, at der kan være flere objekter i vores kode. Så lad os prøve at indsætte en for each en gang. Nu kan jeg godt lide at lige have den sådan her. Og hvis vi så lige slutter med den her. Så har vi nu indsat det i en for each, og skal vi ikke give det nogle mere, for det er den collection vi kigger i, det er selvfølgelig den der hedder computer name. Og lad os skrive C for computer. Så for each opretter vi et $C af det vi henter ud af vores computer name, hvis nu vi indtaster flere computere. Og det vil sige, at jeg skal ændre også her til at det bare er C vi kigger på som objektet, og ikke selve computername, som er koppersepareret. Og så burde vi måske nu kunne igen, hvis vi kører det, se om vi kan skrive get comp info computer name, og jeg kunne skrive local host. Se, det virker. Det er selvfølgelig mærkeligt output, for det er både for det ene og det andet. Og så kan vi prøve at lave en ad1 og se om vi får det med også. Så det gjorde jeg nu. Jeg fik informationer. Ikke særlig pænt, men jeg fik faktisk informationer fra begge de objekter, som jeg nu har sat med min string til at kunne klare flere input. Så det var en lille ændring igen på vores commandlet. Den næste måde er det output vi får. Man kan sige, det er jo ikke mig der styrer hvad vi får ud her. Det er sådan nogle default settings, og det er jo egentlig lidt kedeligt. Så det vi kunne gøre, det var at undersøge med get member. Husk det. Jeg vil ikke gøre det nu, men dem kunne man undersøge og sige, hvad for nogle informationer kunne jeg godt tænke mig at hente ud af operativsystemer. Og jeg ved, man kan få sådan noget som OS name, og man kan få build version, altså build nummer, og man kan sige for den logiske disk, jamen der ved vi, at vi kan få size, og vi kan få free space og så videre, og det er de ting, vi måske godt kunne tænke os at hente ud i en lidt mere brugervenlig version. Så hvordan kan vi gøre det? Nu sletter jeg lige det her op. Hvordan kan vi gøre det? Der kan man nemlig arbejde med noget, der hedder en hash table. Vi har faktisk set det, der hedder en here string, og det ligner lidt opbygningen af det samme. Vi kan faktisk gå ned her, og hvis vi nu laver en variable, der hedder properties, er lige med, og så kommer det her snabel af, og vores, nu kopierer jeg op fra min computer her,
nogle forskellige properties, som jeg godt kunne tænke mig at få fat i. Den skal selvfølgelig afsluttes med bare en tuborklamme her. Det jeg gør, det er, at jeg siger, at jeg vil egentlig gerne lave en kolonne, der hedder computer name, som indeholder vores computerobjekt. Jeg vil gerne have et operativsystem name, der henter op fra OS, og der kan man sige, at det jeg skal have lavet her, det er, at jeg skal lave dem her om til nogle variabler. Så jeg gemmer vores getVMI objekt for operativsystem i en OS-variabel. Og så gemmer jeg vores diske i et disk-variabel. Og så kan jeg bruge de objekter, og husk det var med getMember, jamen der kan vi se de her properties, vi har på. Så caption for OS, build-nummer for OS, jeg vil gerne have free eller size for disken, free space for disken, og formatere det, som vi tidligere har haft set. Det jeg lige skal se her, det er bare den her, der er på samme linje. Det kan jo i og for sig være fint nok, men det kunne måske godt være, at vi lige skulle huske at alligevel formatere en, som vi plejer. Så er det lidt mere læsevenligt. Så nu får jeg de her properties, men jeg lægger det jo egentlig bare ind i min hashtable her, og det betyder, at jeg egentlig også lige skal huske at vælge at skrive den ud. Outhost, eller write host, plejer vi måske at sige, ikke? Write host, min properties, den kommer der. Gemmer vi den en gang, siger kør, og så kan vi prøve at sige get info, eller computer info. Tager vi der, computer name, local host, system collection, der er en eller anden lille fejl her. Jeg prøver lige at kigge en gang og se, hvad er det kunne være. Ja, se, fejlen var selvfølgelig, at jeg kan ikke bruge write host, jeg skal bruge write output, fordi det er i forhold til, husk om vi brugte pipeline eller ej, om streamen kom den ene eller anden vej. Så der skal altså lige bruges write output her, for at få min properties skrevet ud. Og så får jeg altså nu min computer name, disk name, så I lægger måske hurtigt mærke til, at det er ikke lige den rækkefølge, som jeg har skrevet det i, og der er noget med, at man kan ordre det, sådan så vi i hvert fald lige får det til at se nogenlunde ud. Ordret her, vi kører det igen, henter det her i localhost. Så nu fik jeg kørt tingene ud her med den her hashtable, så vi ser de objekter, vi har lyst til at få fat i. Hvis vi for eksempel prøver at tage den her computerobjekt og køre til vores out grid view, kan vi ikke det? Det tænker jeg, vi kan. Så kunne det være, at vi kunne prøve at se en gang. Så det ser nemlig ikke så godt ud. Vi får det bare som noget name og noget value, og det gør vi jo også her i vores kolonner. Altså, det ligner bare noget almindelig tekst, og vi elsker jo, at vi i PowerShell kunne arbejde med objekter. Så hvordan kunne vi omdanne de her objekter, eller det her output, til noget objekt, som vi egentlig kan håndtere. Og der er faktisk en kommando, der hedder new object, som vi kan bruge til at håndtere det her med. Så hvis vi siger new object, og så skal vi have en type name, når det er noget, der hedder ps object. Og man kan sige, der sætter man en property. Og en property, vi sætter, det er jo vores variable, vores hashtable deroppe, der hedder property der. Den ligger vi selvfølgelig ned i en ny variable,
Så lad os kalde den OBJ for object. Så nu danner vi et nyt objekt der, ud fra de properties, vi får ned, så vi håndterer dem rigtigt. Så er det selvfølgelig ikke properties'en, vi skal udskrive til skærmen, eller til pipelinen. Det er vores objekt, vi skal udskrive. Så hvis jeg nu lige gemmer det en gang, kører den information, prøver at bare lige i første omgang at sige get info til computer name, jamen så kan vi nu se, at det ser lidt anderledes ud, end vi havde det tidligere. Nu får vi det som her, computer name, localhost, operativsystem, buildnummer, disk size og hvad der er fri. Hvis vi nu tog to objekter, så lad os se, hvordan vi ser ud. Jamen der får vi faktisk de to objekter hver for sig i de kolonner her. Og vi kan gøre det, hvis vi i forhold til out grid view, det kunne være, at vi skulle tage begge to med der, piper, out grid view, enter. Ja, nu kan vi se, nu får vi det som rigtige objekter her, som vi kan arbejde med. Så vigtigt, når vi også håndterer de her ting, vi ikke bare får det ud som tekst, men vi omdanner det til objekter, som vi godt kan lide at få videre og kan bearbejde videre. Så det var videre også en udvidelse af det her script, som vi har. Og husk nu, at vi har rigtig mange standard ting, som vi kan arbejde med i vores PowerShell her. Den sidste, eller en af de ting, jeg lige også her vil vise til sidst, inden vi skal kigge, hvordan vi arbejder med command-letten som sådan og får den indlæst, det er for eksempel write verbose, som vi kan prøve at se objekter om operativsystem og disk og hente fra den her computer. Hvis jeg skriver den ind i min og indlæser get, vi kan prøve at tage den sådan her en gang, og vi tager bare lige med en enkelt. Så har jeg, hvis vi bare kører den nu, så får jeg selvfølgelig vist det objekt. Men så kan jeg sætte min switch på verbose, køre den, og så får jeg altså den her information at vide om, at det er hentet fra localhost. Så på den her måde kan jeg indlægge nogle ting, som der normalt ikke vises, afhængig af hvad parametre der er sat som standard, men jeg kan altså switche det på med mine forskellige kommandoer. Så man kan lægge god information ind i sin commandlet. Så hvis jeg nu her siger, at jeg blev færdig med mit script, min commandlet, så kan man sige, hvordan vil jeg normalt indlæse den? Det vil jeg altså gøre ved at sige, fordi man kan indlæse den som en stream, der bliver glemt, så den her funktion jo bliver indlæst og gangbar i systemet. Der bruger man sådan en punktum, og så peger man på sit script, altså my script. I det tilfælde her er det jo så den fulde stige, punktum, backslash, for det ligger lokalt. Det gør, at det bliver indlæst til systemet. Sådan vil man gøre det normalt. Bare indlæse det. Man kan også gøre det, at man lægger det fast ind i systemet. Og det vil vi nu ikke gøre så meget ved nu, men man kunne gemme det. Skal jeg vise jer det her? Man kunne sige save as, og gemme som det der her et PSM1, altså et modul. Kan vi jeg kan vælge det her? Det kan jeg. Sådan der, sige save. Så er det gemt som et modul. Så vil jeg kunne lægge det her modul ned i et bestemt bibliotek. Og de er altså fordefineret af systemet, og vi kan prøve at se dem en gang her, hvis vi lige paster ind ned i vores variable ps module path, og jeg viser det bare lige på nogle forskellige linjer, fordi man kan sige, at vi har noget document modules mappe, vi har nogle andre forskellige steder, men vi vil måske vælge at bruge vores egen user profile. Det man skal være opmærksom på, det er, at det her MyScript PSM1 skal ligge i en mappe ned under modules, der hedder MyScript, altså med samme navn som selve PSM1-modulet. Og så ligger filen dernede, og hvis det ligger sådan, så bliver det indlæst hver gang vi åbner en konsol. Og så kan vi altså gøre brug af de commandlets, vi har oprettet. For det skal også siges, at
husk, når jeg har mit script her, som jeg sagde, det skulle måske hedde MyTool, så kan jeg oprette alle de commandlets i den samme fil her, og begynde at arbejde med dem, eller lave forskellige commandlets hernede af. Vi sletter lige det, fordi det er selvfølgelig ikke nødvendigt her, men det er altså muligt at gøre det på den her måde. Så rigtig god fleksibilitet i det med at arbejde med et script, omdanne det til nogle commandlets, indlæse kommande måske til systemet, så de ligger der per automatik, hvis det er noget, man bruger meget og først har fået udarbejdet. Så rigtig god fornøjelse med det. Jeg siger bare tak, fordi I kiggede med her. Mit navn er Jesper Blak. Vi ses på den i en anden video.